Hej og velkommen til anden del af opsætningsguiden af Affiliate Plugin. I denne her video vil jeg vise, hvordan man opsætter Affiliate-netværk i systemet. Vi starter, hvor vi slap i den første video, nemlig på Affiliate-siden. Her bliver vi igen mødt af den indbyggede guide, der fortæller os, hvad vi skal gøre. Pluginet kommer prækonfigureret med forskellige Affiliate-netværk, og der bliver løbende tilføjet flere til standardpakken. For at komme i gang med opsætningen af de forskellige netværk, kræver det først og fremmest, at du er oprettet på de enkelte sider. Når du er oprettet, skal du have fat i dit partner-ID. Her skal du være opmærksom på, at det er forskelligt, hvordan de enkelte affiliate-netværk fungerer. Ved nogle netværk har man et overordnet partner-ID, der er gældende for alle dine sider. Andre steder har du et unikt ID for hver enkelt side, du har oprettet. Jeg vil ikke komme ind på, hvordan du finder dit partner-ID i den her video, men i separate videoer for de enkelte netværk. Når du har fundet dit partner-ID, er det heldigvis nemt at overføre til Affiliate Plugin. Som guiden her peger på, skal du blot indtaste ID'et i felterne ud for det enkelte affiliate-netværk. Når du har indtastet ID'et, så trykker du på gem-knappen. Hvis jeg prøver at opsætte partnerantal, så kan jeg sige, at mit partner-ID er 1, 2, 3, 4, 5, og tryk gem. Det var det. Nu er affiliate-netværket faktisk opsat og klar til brug. Som du kan se ud over det i tabellen, så er der en kolonne herovre, der hedder Callback-konfiguration. Callbacks betyder, at når du henviser en bruger til en webshop for eksempel, og den bruger køber noget, så registrerer affiliate-netværket, at der er sket et salg. Nogle affiliate-netværk tilbyder så, at de data, de får, dem kan de sende videre til dig på en bestemt adresse, sammen med blandt andet provision og hvad kunden har købt for og sådan nogle andre ting. Alle de her data, de kan registreres direkte i pluginet ved hjælp af den her callback-konfiguration her. Og det kan så blandt andet bruges til statistik og andre ting i pluginet, men det kommer jeg også ind på i en anden video. Hvis du ønsker at benytte et affiliate-netværk, som ikke allerede kommer prækonfigureret, så er det heller ikke noget problem. De fleste affiliate-netværk er ret nemme at konfigurere til at benytte med affiliate-plugin. For at vise, hvordan det klares, vil jeg tage udgangspunkt i opsætningen af, hvordan partner ads fungerer. Partner ads er godt nok allerede oprettet, men opsætningen fungerer ens på stort set alle affiliate-netværk. Allerførst starter vi med at trykke på tilføj ny-knappen. Når vi trykker her, så kommer der et nyt vindue frem, og her kan du blandt andet se, at vi kan indtaste et navn. Det kan vi kalde for Partner Ads 2. Partner-ID behøver vi som sådan ikke at indtaste noget i lige nu. Sporingslinket, det er der, hvor det bliver lidt tricky. For at generere sporingslinket, kræver det, at vi går ind på det netværk, vi ønsker at konfigurere. Jeg er allerede logget ind på Partner Ads her, som du kan se, og jeg har fundet de programmer, som jeg er godkendt til. Hvis vi prøver at vælge en af dem, f.eks. LVVS ud, så det vi er interesseret i nu, det er, at vi skal have fat i nogle forskellige deep links, som vi kan bruge til at konfigurere det med. Det kan vi gøre ved Partner Ads ved at vise reklamer og scrolle helt ned i bunden. Hernede, der er et direkte affiliate link til undersider. Det er det, vi er ude efter, så det kopierer vi det link her. Sådan. Og smider det ind i notesblok. Det er ikke altid, man kan få sådan et generelt link, som man får ved Partner Ads, men nogle gange er der sådan nogle deep link generatorer ved de forskellige netværk. Det jeg plejer at gøre, det er, at jeg plejer at generere 2 eller 3 forskellige affiliate links, som er til forskellige sider og måske endda helt forskellige programmer. Grunden til at jeg gør det, det er fordi, at nu skal vi til at identificere de forskellige punkter, som vi skal have gjort variable i det her link. Som du kan se her på administrationssiden af affiliate plugin, gør vi lige sådan her, så er der forskellige shortcodes, som vi skal indsætte. Shortcodes, det kender du måske fra andre dele af WordPress, hvor du indsætter en form for variabel i indhold, som så bliver erstattet med noget andet. Det er det samme princip her. Der kan du se, at vi har et program-ID heroppe. Det er tilknyttet det enkelte program eller banner i Partner Ads' tilfælde, som vi ønsker at benytte os af. Det vil sige, at vi kan se her i vores link, at der har vi decideret en parameter, der hedder banner-ID. Det vi så gør nu, det er, at vi sletter det oprindelige banner-ID, og så indsætter vi koden her, program-ID. Det så gør, det er, at når vi genererer et affiliate link, eller når pluginet genererer et affiliate link, så går den ind og erstatter den her del med det reelle banner-ID, vi arbejder med. Det samme skal vi gøre for partner-ID'et. Det er også ret nemt, det står lige herovre. Så siger vi partner-ID. Sådan. Så skal vi have selve koden, eller selve shortcoden til det deep link, vi ønsker at lave, det vil sige produktlinket.
Den har vi lige hernede. Den sidste shortcode hernede er sådan lidt mere en avanceret funktionalitet, som vi har brugt til sporing. Det er ikke noget, vi vil komme ind på lige nu, hvordan vi benytter det. Så indtil videre, så er vi faktisk færdige med at benytte vores link, eller op og konfigurere vores sporingslink. Vi har både vores partner-ID, vores program-ID og vores deep link shortcode indsat. Så det eneste vi mangler nu, det er at sætte sporingslinket ind på plads her. I samme omgang kan man indtaste for eksempel det partner-ID, man har på siden. Det kunne selvfølgelig også være indtastet direkte i linket, men det er smart nok, at man har det lidt adskilt, så man hurtigt kan ændre det og ikke skal ind og lede i forskellige adresser. Nu er partner-ads faktisk færdigt konfigureret. Nu er der egentlig ikke andet at gøre end at bare trykke gem her. Når vi trykker her, så bliver affiliate-netværket gemt, og vi kan se, at partner-ads 2 er kommet frem på listen her, og partner-ID'et, som vi tastede ind i feltet, er allerede her. Callback har vi ikke konfigureret, da partner-ads ikke understøtter callbacks, men selve konfigurationen af callbacks vil jeg komme ind på i en anden film senere hen. Nu har vi fået opsat både en af de prækonfigurerede affiliate-netværk, og så har vi prøvet at opsætte et nyt affiliate-netværk fra bunden af. Måden vi gjorde det her på fungerer på samme måde, uanset hvilket affiliate-netværk du bruger, eller i hvert fald i langt størstedelen af tilfældene. Så der er ikke så meget mere i det her. Desværre det er at gå ind og finde 2 deep links eller flere, og så få dem sammenlignet og finde ud af, hvor de forskellige ting skal indsættes i URL'en for at generere sporingslinket. Men hvis du kan finde ud af det, så er du rigtig langt og godt på vej til at få opsat affiliate plugin til at kunne klare alt håndtering af affiliate links for dig. Det var hvad jeg havde for den her gang. Hej hej.